Åben Kirke er en frikirke, som startede for 12-13 år siden. Tidligere før Åben Kirke, der var langt tilbage det, der hed Kristens Center. Og så skete der nogle ledelsesmæssige ting. Folk blev totalt uenige, og så blev vi faktisk tre i stedet for én. Så ud af Kristens Center dengang kom der det, der kom til Herning Menighedscenter. Og så kom der Citykirken, som stadigvæk er nede i... Der, hvor der ligger Parkskolen også, tror jeg, de har lokaler nu. Og så den tredje, det var så Kristens Center, som blev på stedet. Så gik der nogle år, og så kom præsterne fra Herning Menighedscenter og Kristens Center til at tale sammen igen faktisk. Og fandt ind ud af, at vi vil det samme. Vi er bare to forskellige steder i byen. Og så lavede vi en fusion på de to kirker. Og det hedder så Åben Kirke i dag. Så det er sådan lige historien bag. Vi har mere høj musik. Vi larmer nok lidt mere end jeres orgel, tænker jeg. Eller larmer på en anden måde. Og når jeg siger larmer, så mener det positivt, for jeg elsker musik, og jeg elsker orgelmusik også. Jeg synes, det er fantastisk, at det som orgelmusik gør os. Men vi har lovsang om søndagen, hvor der er nogen, der spiller trommer og guitar og sådan nogle ting. Så det er meget anderledes i forhold til folkekirke, selvom nogle folkekirker har også mere musik, nu har jeg hørt. Og så hvad skal man sige, forskellen i forhold til sakramenter og sådan nogle ting. Vi har nadver også, vi har det på en anden måde, hvor vi sender det rundt i rækkerne, i stedet for præsten deler det ud, så bliver det bare sendt rundt. Altså der er nogen, der går rundt med det, og så tager man imod det. Og har en stille tid der med nadveren, hvor man sidder på sin stol. Og vi har dåb, der har I, praktiserer I med barnedåb, og der praktiserer vores kirke med voksendåb. Hvor man siger, barnet eller den voksne er kommet til tro, og vil så gerne blive døbt bagefter, som et tegn på, at nu tilhører jeg Gud, nu tilhører jeg Jesus. Det er vist de store forskelle, tænker jeg umiddelbart. Var der en speciel ting, der gjorde, at jeg gik fra folkekirken til frikirken? Det er spørgsmålet, ja. Og det var der, fordi jeg havde en storsøster. Og min storsøster, hun var ligesom begyndt at komme lidt ind i det hedder Apostolsk Kirke dengang, før Kristens Center. Det var i Grønnegade. Der lå en lille bitte kirke med 30 mennesker, tror jeg, der var dengang. Og så tog min søster mig med derind. Og der oplevede jeg bare et andet fællesskab, end der, hvor jeg kom fra. Selvom jeg også havde været glad for at være, hvor jeg kom, og været med i KFM og KFM&K bestyrelsen. Men de mødte mig bare på en anden måde der. Og det var egentlig det, der gjorde det. Det var faktisk fællesskab. Det var det store. Jeg tænkte ikke over hvad, skal man sige, hvad tror de på, eller hvad mener de, og sådan noget. Jeg kunne bare mærke, at her føler jeg mig godt tilpas. Og så faldt jeg til, og så blev jeg hængende. Så sker det nogle gange. Og så mødte jeg faktisk min mand der også, og han kommer ud fra Hammerum, han kommer ud af et helt andet kirkefællesskab også, og var begyndt at komme der. Så blev vi kærester og blev gift, og nu har vi guldbryllup, og alt går vel. Om nogle år her, 3-4 år, og vi har fire børn, eller det vil sige, vi har faktisk en ekstra. Vi har 4+1, plejer jeg at sige. Vi har 4 biologiske børn, og så har vi en plejesøn. Og så har vi til sammen, hvad har vi så? 13 børnebørn. Den ældste er 22, og den yngste er 5. Og vi elsker dem alle sammen. Frauke fik en super god idé for 6 år siden, eller sådan noget. Og det, der så er endnu sjovere, synes jeg, det ved jeg ikke engang, om du ved, men det er faktisk, at 5 år inden vi kom i gang med det her, der prøvede jeg at banke på nogle døre, fordi jeg ville så gerne, at vi skulle gøre noget fælles omkring netop op på torvet og sådan noget. Kirkernes familiedag. Det er en dag, hvor alle kirker, eller hvor det startede med alle dem, der havde lejestue. Hun har lejestue, jeg har lejestue, nogle andre har det. Vi gik sammen, og så besluttede vi os for at lave en dag for familier på torvet, hvor der skulle være en masse aktiviteter. Og bare præsentere kirkefamilie for familien Herning på en anden måde, hvor vi bare ville være sammen, men bare være der og hygge om dem. Og det startede for 5-6 år siden, og det har så kørt hvert år indtil nu. Det har kørt i regnvejr, det har kørt i solskinsvejr. Det har kørt i, ej, havlevejr, det er overdrivelse, men vi har haft forskellige slags vejr. Jeg synes, det her år, vi havde virkelig mange kontakter i år. Der var så mange mennesker, og folk ville så gerne bare snakke og være sammen og hygge sig. Der var kaffe, og der var kage, og der var nogle søde damer herfra, der serverede kaffe der. Det var simpelthen så dejligt, og folk blev bare så glade for jeres kaffe der. Det var så fedt. Henningvej nummer 19 i sådan hvad, der trådte jeg min barnesko. Ja. Og ens sko, de er jo lidt små, indtil de bliver større. I mit tryllehus, der har jeg selvfølgelig forskellige møbler, så jeg kan hygge mig derinde. Jeg har et bord, og jeg har en gyngestol. Jeg har altid ønsket mig en gyngestol, nu har jeg fået en. Så det er dejligt. Udover det, så har jeg også et fuglehus, for det kan man også godt få brug for.
Det er altid dejligt at have et fuglehus. Og oveni, så har jeg faktisk også en tryllestav. Så den kan stå lige her et sted. Hvor skal vi stille den henne? Her stiller jeg den. Der. Sådan. Ej. Ej. Der. Så. Nu har jeg. Hov. Nå, okay. Så var der blomster, men det er da også meget godt. Så kan vi bare stille den der, hvis den ellers vil stå. Ja. Manden min hedder Jan. Ham har jeg lige fortalt lige kort om. Jeg er glad gift med ham. Og når vi snakker pædagog, familiearbejde, så kan man sige, at jeg har ikke lige nogle familieopgaver, jeg er involveret i på arbejdsfronten. Men min mand er formand for det, der hedder Herning Care. Jeg ved ikke, om I har hørt om det. Sådan en social hjælpearbejde, hvor der er frivillige med, og folk, vi hjælper med, hvad vi kan ude i byen. Vi laver julehjælp til jul. Vi har integrationscafé hver anden mandag, og vi har familienetværk om torsdagen i samarbejde med Blå Kors. Så der er sådan mange ting, der sker i Herning Care. Vi lige får en ny opgave her, hvor vi skal ud og hjælpe en mor, der skal føde. Hun skal have nummer 4 barn, en syrisk familie. Hendes mand er på Kærshovedgård og kan ikke sende børnene i børnehave om morgenen. Men så kan vi måske ikke lige gå ind og hjælpe med det. Det er sådan nogle ting, der er brug for rundt omkring. Jeg har brug for os alle sammen. Ja. Okay, vi hopper videre til det næste. Det var fordi, jeg skrev lige mine børn og børnebørn, det har jeg præsenteret jer for. Og nu tænker jeg, at jeg var lige ude i skoven, der så fandt jeg lige en due. Det kan man jo godt nogle gange. Nu kan jeg godt tænke mig at høre, om der er nogen herinde, der kan trylle. Nej, du smiler meget sødt. Siger du nej? Du kan da godt trylle. Du ved det bare ikke endnu. Nej. Prøv at løfte din højre hånd, og så bare lige prøv at sige, du kom ud. Du kom ud. Ja. Se, du kunne trylle, jeg sagde det. Det gik da meget godt. I glemte helt at klappe af hende. Tak for hjælpen. Så sætter vi lige duen herind. Og den er levende. Ja, den er ikke med batteri, vel? Det kan I jo se, når I sidder herovre. Fantastisk. Som tak for hjælpen, så skal du selvfølgelig have en lille gave, så du også skal trylle videre derhjemme. Det der går nok lidt lille, men værsgo. Så nu kan du trylle. Du vidste bare ikke, at du kunne. Sådan er det med alting. Vi kan alle sammen noget. Det er bare ikke altid, vi lige ved det. Jeg har lyst til at fortælle lidt tryllehistorie for jer. Og nu har jeg egentlig været meget omkring, kan man sige, det grønne hus, der har været rundt, hvor jeg er født. Fordi jeg startede op på den måde, som jeg startede. Så I har hørt rigtig meget om mit virkelige liv som barn og ung. Jeg har så i mit trylleliv, i Lilleby Trylland, der har jeg mødt en, eller jeg har faktisk mødt to tryllekunstnere. Den ene hedder Fubbe Fidus, og han hed sådan derud. Han hedder også Rasmus, og er min søn. Han er nummer 3 ud af de her 4 hjemmefødte. Så han er sådan set på en måde i midten, fordi vi også har vores plejesøn, som er ældre. Så der er 2 ældre og 2 yngre. Det er jo ham, der sagde det der til mig, som jeg fortalte om før. Kan du lige trylle for mig en lørdag? Og det kommer jeg så i gang med. Og så har jeg bare tænkt, hvad kom først, hønnen eller ægget? Den kender vi godt. Fordi der er mange, der tror, at jeg har lært ham at trylle, men det er faktisk ham, der har lært mig det. Så hopper vi videre til tryllestøv. Det er min datter. Hun bor i Esbjerg, og hun har tryllet lidt kortere end mig. Men det er også Rasmus' skyld, hun er kommet i gang. Så han er sådan en sæt i gang fyr. Så det er dejligt. Og hun ringer til mig en dag, så siger hun, mor, jeg har fået en vild idé. Okay, hvad har du nu fundet på, tænker jeg så. Og så siger hun så den her vilje, så siger hun, hvad har du så fundet på, Helle, altså? Jamen, vi skal til København, og du skal med. Ja, okay, men hvad skal vi i København? Jamen, jeg har stillet op, jeg har lige ringet til Danmark og Talent, og jeg skal derover. Okay, men jeg kan godt tage med dig, det lyder da spændende, men det lyder også lidt vildt, synes jeg. Så det var i 2014, hvor hun var med og deltog der. Mens jeg var derovre, jeg stod ude bag ved tæppet derude, det har jeg jo set på Danmark har talent, nok nogen af jer i hvert fald, så står man nogen om bagved og holder øje herinde ved siden og sådan. Så tænkte jeg, det kunne faktisk være sjovt at prøve det der selv. Og så tænkte jeg, det gør jeg. Og hun sagde endda til mig, du kan da bare gøre det nu, mor. Så siger jeg, nej, jeg venter til næste år. Det her, det er din oplevelse, og jeg vil gerne bakke dig op og være der sammen med mig med dig. Men det er din, altså. Så prøver jeg næste år, og det gjorde jeg, så stiller jeg så op næste år. 2016, det blev optaget i 15, og vi måtte jo ingenting fortælle om det før 16. Der blev det vist, og jeg kom ind og havde en god oplevelse. 2 dommere sagde ja, og 2 sagde nej. De 2, der sagde ja, det var imod al forventning, fordi det var kvinder, men de havde sådan nogle gode idéer, så du kan lige gøre sådan og sådan, og så vil vi gerne sende dig videre.
Så besluttede vi, Rasmus og Helle og jeg, at vi ville prøve at tage over til, til det sted over i København, hvor, hvor vi sammen kunne gøre det. Alle tre stille op til Danmark har talent. Og det gjorde vi så efter det år, der var gået, hvor jeg var med først og blev sendt hjem. Fordi den der er der, det er fordi, jeg blev kaldt ind til en live optagelse, hvor jeg var med til en live udsendelse på tv. Og det var rigtig spændende faktisk også. Og få den oplevelse for nye venner. Nogle af dem, der havde været deltaget, alle mulige forskellige specielle mennesker, var med. Vi var en 15-20 stykker sammen i 3 dage, og så lave et liveshow, hvor vi kom direkte på scenen. Det var sjovt at prøve. Tredje gang er lykkens gang, kan man så sige. Er det så også det? Jamen, den gang, at vi var derovre, og dommerne er sådan meget, de snakker frem og tilbage, og de bliver enige om, at de vil faktisk gerne sende os videre alle sammen. Vi får 4 ja, og vi er rigtig glade. Jeg personligt kunne godt mærke, at jeg var lidt ramt af det bagefter, fordi jeg kludrede med min buket. Jeg gik ind bag ved den dør klædt om i 6 sekunder, hvilket Peter kommenterer på. Det tog godt nok lang tid. Altså, alle de der ting, der skete, jeg kan ikke sådan have ærget mig vildt meget om det. Ikke dagen efter, vi har været derovre, men dagen efter, det blev vist på live til, altså på tv senere. Hvor jeg var sådan, irriteret over det og træt af det, fordi jeg tænkte, det hele kunne bare have gået så godt. Men det gik ikke så godt, som vi gerne ville, vel? Altså med, at vi ville gerne have haft det hele til bare at fungere. Men sådan er livet jo bare nogle gange. Så jeg gik hjem, og så tænkte jeg, eller jeg var hjemme og så det, og tænkte, jeg kommer aldrig mere utrolig. Nej, jeg graver mig ned. Men så tænkte jeg, det kan ikke hjælpe noget, du bare giver op, fordi det er lidt modgang, vel? Hallo, kom nu op, kom i gang. Så besluttede jeg mig for dagen efter, der havde jeg læst, der var kæledyrs fotografering ude i Petworld herude i ved Herningscentret. Så tænkte jeg lige meget, jeg tager bare lige nogle høns med. Det er mine kæledyr, så tager jeg dit billede af mig, og så tager jeg lige min buket med, for så kan jeg lige vise det for dem derude, at det faktisk virker, som det skal. Og det har jeg bare brug for lige at vise nogen. Og hende i butikken, hun er frisk, hun kunne godt se, at jeg har været derinde, hun har jo set det aften før også. Så sagde, skal jeg ikke lige filme det så, og så kan vi lige lægge det op på vores Facebook-side. Så filmede hun det, og den sad jo bare lige i skabet, som det skulle. Og så tænkte jeg, det var godt, jeg kan alligevel godt, så jeg prøver igen. Ja, okay, alligevel går videre, og vi får nogle knups, men det er okay. Vi skal ikke give op. Og sådan er det jo med alle livets forhold, tænker jeg. Vi skal ikke give op, fordi vi møder det der modstand. Bum. Nogle gange er det hårdt, og nogle gange er det knap så hårdt. Men lad livet gå videre, tænker jeg. Så jo, det var en spændende rejse. Og det var med til at udvikle min sceneoptræden rigtig meget. Fordi man lærer, og man øver, og man øver, og man lærer. Så det var en rigtig god oplevelse. Vi var alle tre glade for at have været med. Og vi var glade, at vi var 4 gange ja. Og vi var okay med det. Det var os, der skulle gå videre. For de vælger cirka 100, og ud af de 100 skal de bruge 25. Og så skal de jo have det mixet, sådan som det nu passer ind i deres program. Sådan er det jo. Så spændende rejse har det været. Og så bagefter, så der skete der nogle forskellige ting. Der var et år, jeg lavede en julekalender. Jeg kaldte de glemtes julekalender. Og det er faktisk her, det billede her, jeg taget af Herning Folkeblad. Hvor jeg fik den tanke, at jeg kunne godt i løbet af december måned gå ud og besøge 24 ældre på plejehjem, som aldrig eller meget sjældent får besøg. Så skrev jeg til de her plejehjem her i Herning, 8-10 stykker tror jeg, jeg hørte tilbage fra nogen af dem, og dem, som var positive, der fik jeg så lov til at komme ud og besøge dem. Og det fortalte jeg om, og fik, de skrev også lidt om det i avisen, og pludselig en dag, så blev jeg ringet op af Odd Fellow Lotion. Vil du godt lige komme ned her den og den dag to, fordi vi vil gerne give dig 5.000 kroner til julegaver til de ældre mennesker. Og så blev det hele lige pludselig meget sjovere, kan man sige. Altså, jeg vil gerne besøge dem, men jeg var da vældig glad for at kunne tage noget hygge med til dem. Så der var blev lavet en pose, og jeg fik snakket med nogle blomsterhandlere, og nogen donerede blomster gratis og lavede de flotteste blomster til de ældre mennesker. Og nogen kom med nogle andre ting. Så, og bageren gav rabat på sin kage og så videre. For de skulle have rigtig jul. Altså, det skulle ikke bare være en tør småkage fra bakkegården, som egentlig også er god i mange sammenhæng. Men til jul er det noget særligt. Der skulle det være vaniljekranse og honningkager. Og det fik jeg fat i der. Og så fik jeg lavet den her pose. Og se de der ældre mennesker blive glade og rørt over det. Det var fantastisk. Og jeg har lyst til at gøre det igen, men jeg har ikke haft tid det sidste par år, fordi der har været så mange andre ting. Og så er det sådan, nu har jeg ikke lige mit ur med her om Frauke. Jo, her var den. Det var godt. Det er fordi, jeg synes faktisk, at jeg på en måde bliver lidt sulten, mens jeg står og snakker her. Og jeg fik da godt nok en franskbrød med, men det var da ikke sådan, at det mættede helt vildt meget. Så jeg overvejer lidt, om jeg kunne gøre noget.
Det kunne godt være, hvis jeg nu kører herover i stedet for. Så tænker jeg, at jeg er forvirret. Det er jeg måske også, men det er med vilje, at jeg er forvirret. Det er fordi lige herover, der har jeg faktisk lige taget en pande med, fordi jeg kunne altså godt tænke på en pandekage, i stedet for det tørre franskbrød der. Ja. Ej, franskbrød var godt, det var lækkert. Men altså, en pandekage kan man altid bruge, er det ikke rigtigt? Jo. Og det er fordi, jeg er nødt til lige at være herover ved jer, fordi I ligner nemlig nogle damer, der kan bage pandekager. Det er jo et sødt smil. Er du farmor og mormor? Jeg er farmor. Har du ikke bagt pandekager mange gange, så de der dejlige unger? Jeg vidste det, jeg kunne se det på dig. Ja. Jeg ved ikke, om du tør komme op og hjælpe mig. Det gør du godt. Prøv at se, hvis jeg lige rykker den her, så bliver der mere plads til dig. Skal du se, den tager vi lige herover. Wup. Sådan der. Så, og så hvis du så stiller dig over ved højre side her for den her, hvis jeg kan få den lidt tilbage. Sådan der. Ja, det var jeg da glad for. Og ellers skal jeg bare se at samle op igen. Men jeg gjorde det, hvis det var. Det lover jeg. Skal jeg bare holde den? Du må gerne tage den på, hvis du tør. Det tør du godt. Har du en tryllesav i lommen? Ah, ikke lige sådan. Vil du, så snupper vi lige en ud herfra. Hvis du holder den der. Er den okay, kaptajn? Ja, den dingler lidt. Dingler den lidt, må jeg lige prøve at se, om den er. Ja, den er lidt sjov, den her. Ja. Nå, det er en, jeg har fået af min oldefar, så du må altså godt lige passe på den, synes. Det må du godt. Så. Jeg tror, du er en voksen dame. Ja. Det er du jo også, du er fantastisk. Ikke så voksen. Nå, ved du hvad, det er godt, at jeg har taget en ekstra en med, fordi det sker nogle gange, det er mærkeligt. Der er lidt mere hold på. Lad os prøve at se, om det hjælper. Ja. Var den bedre? Ja. Ja, godt, så bruger vi bare den. Og nu skal du se, så har jeg, hvis du så holder panden her, så har jeg taget tændstikker med, og så har jeg også taget lidt af det her med. Ved du, hvad det er? Ja. Ja? Det er ikke toiletpapir, vel, eller køkkenrulle, eller hvad? Toiletpapir? Ja. Ved du hvad, der hvor jeg kommer fra, der kalder vi det billetter. Du ved, én billet, tur og så retur. Ja. Så kan man komme til endestationen. Ja, det er netop. Ja, sådan er det. Og ved du hvad, hvis vi så sætter lidt ild i det her også, så tror jeg, vi har en pandekage lige om lidt. Tror du ikke det? Jo, det skal vi nok. Hvem skal spise pandekagen så? Ja, det ved jeg ikke. Kan vedkommende den der, dame der. Tør du det, dame? Ja, hun har sagt, hun går op og spiser den. Det synes jeg er godt. Ved hvad, så synes jeg bare, vi skal få det der. Ja, skal vi ikke bare lige. Nu tror jeg da lige nok, at. Nu blev det vist røget, pandekage, hva'? Hold da. Nå, vi har i hvert fald styr på det, det har vi. Nå, vi er klar her, og så er det bare, at du lige tager låget af. Du siger lige simsalabim og med din tryllestav. Simsalabim. Bum. Og så tager du den af, og så er du klar til, at du kan få din pandekage lige om lidt. Nej, du gør det godt, Tytte. Kæmpe hold til Tytte. Der skal der lige lave nogle æg, før vi kan få. Ja, ved du hvad, der er lige ventetid, der er leveringstid. Ja. Det er også okay. Du sagde, at du godt vil spise den. Ja, det er en rigtig høne. Det er en rigtig høne. Ja. Jamen, jeg prøver lige mærke. Er den ikke rigtig nok? Ja. Nej, det må du aldrig sige, når den hører på det. Ved du hvad, hvis du siger kogen høne, og den hører det. Så bliver den hel. Så skal den til hønsepsykolog. Ja, det kan vi ikke have. Nej. Det går ikke, du. Det går slet ikke. Tusind tak for hjælpen, Tytte. Velbekomme. Og du skal selvfølgelig også få en lille gave, da. Det er så ikke den, som blev fotograferet, men en, der ligner til forveksling. Og den ser sådan lidt snasket ud der, men det er fordi, jeg synes, at høns, de skal have lov at gå i en hønsegård. Det er godt nok mine trylledyr og nogen, jeg optager med, men jeg synes ikke, at de skal spærres ind i et plastikbur, fordi at de skal se en pæn høne. Jeg synes, en høne skal have et godt liv. Så det betyder meget for mig, at mine dyr har det godt, og den har en hønsegård, den kan gå ud i. Og så en gang imellem får den bad. Det kan godt blive sjovt. Det er så sjovt at se med høns fra hende der. Hun kan lige komme ned. Snibbold, hun skraver det ud til alle sider. Og det giver mig nogle gange problemer. Når jeg er oppe på sygehuset i Herning for eksempel, der er jeg nemlig kommet op og trylle. Det er en af de gode ting, der er sket for mig her også bagefter. Der er en organisation, der hedder KidsAid, som laver ting for børn og unge. Sårbare og syge børn og unge. Og en af tingene er, at de sender tryllekunstnere ud på hospitaler. Så hver anden torsdag eller hver anden tirsdag er jeg deroppe og trylle for børnene op i afdelingen. Og så har jeg gerne min høns med. Og så vil de jo gerne fodre dem. Men når Snibbold så skal spise, og det går ud over det hele, så bliver det lidt besværligt. Hun griser lidt mere end de andre. Og se, det ryger lidt ud over os. Ja, det er til de andre, det der falder ud, men nu er de andre heroppe jo.
Ja. Ja, ja, det er godt nok. Jeg håber på et tidspunkt, og tror på, at jeg kommer til at gøre noget mere i forhold til plejehjem, og det vil jeg rigtig gerne. Hvad siger du? Vil du gerne med? Ja. I hvert fald så har jeg oplevet, efter jeg lavede den julekalender, der er faktisk også gået ud på, jeg sætter dem lige ned, så jeg ved, jeg har dem også hjemme også. Sådan. Nej, du vil ikke ind. Okay, så får du lov at blive. Godt så. Jo, så tænker jeg, at... Eller så har jeg været ude på plejehjemmene også senere og besøgt dem bare nogle gange for sjov, altså for at sprede lidt glæde og sprede lidt liv og sådan noget. Så det har været en rigtig dejlig ting. Fuld af folk.
Yes.